Velkommen til. Den her gang, der skal vi en tur i Jyllands Akvarie. Og mens vi går derover, så hvis I kan lide, hvad vi laver, så må I endelig gerne abonnere på mig og trykke på klokken lige her ved siden af. Så vil vi blive rigtig glade. Men lad os gå ind. Så er vi herinde, hva'? Er der noget spændende? Er der fisk? Jo, ja. Ja. Og der er også en her. Den er stor. Den er stor. Lad os prøve at gå ind og kigge herinde. Prøv at se. Ja. Ej, der er godt nok mange fisk herinde, hva'? Man må bare købe dem. Hvor er de store. Og der er en rokke. Dernede. Ja, prøv at se der. Ja, en rokke. Ja, prøv at se der. Okay. Hvad kan man se hernede? Knurhane, lupe og en bars og så en sej. Ja. En knurhane. Det her, I ser, der er en torsk. Det er en havgat. Så er der også et klappebassin her. Et rørbassin. Hej. Og prøv at mærke, den har skæg. Prøv at mærke, den har skæg her foran. Her foran. Ej, ja. Er det den, der har skæg her i porten? Ja. Ej, hvor den har skæg. Randi? Randi? Prøv at spørge lige herude. Du er spids på her. Hvorfor? Fordi den har skæg. Jeg kommer lige over til bacon. Hvad er det, står det rigtigt her, sådan rigtigt op og... Prøv at se, den smønt dernede. Ej, den er helt henne. Ej, med dig. Ej, hvor er den sjov. Er de sådan helt op, sådan klap mig, klap mig, klap mig. Ja. Så kan man lige få en forfriskning her. Prøv at se, der er altså også det derhen. Ja. En krabbe. Tør du prøve en krabbe i hånden? Ej, det er hvad er det så? Prøv at se dens øjne. Hvor er de? Ja, det må du gerne. Vi lige prøver at finde, at skal det være en stor en? Jeg lover, at de faktisk lidt nemmere, synes jeg faktisk, overhovedet på. Det er nemmere at få fingrene ind under her. Prøv at se dens øjne, den der. Prøv at se, hvor tydeligt du kan se, hvordan de skal. Så fingrene ind der, ja. Er det ikke rigtigt? Sådan der, hvor du god. Så kan. Yes. Sejt. Hvor er den sej, hva? Jeg vil sige, vi prøver at lære at se, hvordan man kan se, om den kigger. Ja. Ej, hvor er den farlig, hva? De er simpelthen så svære at se. Prøv lige at se dens øjne, de er så vilde. Prøv at se, hvor stor den er. Er den lidt vild? Hun stikker ind. Så kan man lige se en kraft. Ja, den har jo med sig. Prøv at se. Sådan. Hvad er det der? Det er fødegang. Det er æg. Hvad ser du? Se den der. Er det æg? Der står her fødegang. Hvad ser den der, der bevæger sig dernede? Det er sådan, det ser ud inde i maven. Nej, maven på kvinder. Så det er sådan æggene. Hvad ser du også der, når de bevæger sig? Hej. Jeg hedder Peter, og jeg er en fisk. Tryk det, den siger. Eller så siger den skrubbe af. Ja, fisk og jeg med dig. Prøv at se den herovre. Prøv at se, den er rør, han. Det er den der, ja. Venter. Der er rigtig god lys herovre, hvor jeg går hen her. Åh. Oh.
Det er fint så bare. Hvad laver du her? Jeg laver en hundesparkeri. En hundesparkeri? Hvor bliver den fin? Den bliver brun. Ja. Med hvide pletter. Brun med hvide pletter. Hvad med dig, Tanne? Hvor er du god? Du skal sgu da ikke filme, jeg er i gang med at prøve at lade være med at male på fingrene. Hvor er du dygtig. Hvad er der inde i den der muskel? Jeg tager chancen, så får jeg maling på fingrene. Og så lyser rød. Skal du låne noget sort maling til ham? Hvordan går det med hunden? Det går der fremad. Den er der Sofie. Men prøv lige at se her. Se alle de her ting her. Og så kan man male på. Ja, så kan man male på dem. Der er rigtig mange ting. Ja. Hov, pas på. Pas på. Ja, så kan man lave sådan nogle fine nogle. Ja. Det her er den der, og det her er den der. Ja, skal du male færdig? Godt. Hej, hej. Ja, tak. Hvorhen? Det blev den der, hva'? Ja.